Nico, hvad er det nu, vores camp hedder på Roskilde? Os? Vi hedder Byggemand Bungcamp. Byggemand Bungcamp. Det er os. Så siger vi bare, bim bong bus, lad os tage på en fantastisk bongrejse og blive bongificeret. Alle ved, at en bong er et must på os. Alle ved også, at man nemt får stjålet sin bong. Vores tanke bag eventet er derfor at gøre din bong personlig ved at pynte den. Det gør både bong til tvære takket ved ikke at ligne de andre, samt du er mere tilbøjelig til at genbruge din bong. Kom med og få et forsmag på vores sportsevent. I vores camp, der er essensen hygge, nærvær og fællesskab. Vores event går ud på at skabe en pause fra alt det travle og komme og være tæt med hinanden og sidde og hygge sig med et lille kreaprojekt. Vi går op i miljøet, og derfor pynter vi selvfølgelig vores bonge med genbrugsmaterialer. Nu er det slut med at købe nye bongs, så du glemmer aldrig din bonge igen. For med Purina og låg på mælkekartoner har vi nu lavet vores helt egen Rudolf Bong for Life. Det skal fejres!